Hej, Lars Andersen her. Jeg er tilbage efter godt en uges fravær, fordi jeg har haft noget semi-coronavirus, eller i hvert fald mandeudgaven af en eller anden forkølelse. Men nu har jeg altså set noget på det store internet, der har ophidset mig i en sådan grad, at jeg føler mig kaldet til at sige lidt om det. Jeg har nemlig set en debat i Folketinget, hvor magthaverne, hvor det store magtparti Socialdemokratiet, virkelig afslører igen, hvordan de ser på borgernes penge og på borgernes familier, og hvordan de vægter statens interesser i forhold til borgernes og familiernes interesser. Det er en video, man kan finde ind på Liberal Alliances Facebook-side, og det er den video, jeg har her. Den er et lidt spøjst firkantet format og en lav opløsning, men jeg tror, det går alligevel. Så lad os prøve at se, hvad de egentlig siger i den her debat, hvor Alex Vandopslag, der er formand for Liberal Alliance, øh, han spørger Mette Frederiksen om, om man ikke måske kunne forestille sig, at man kunne gøre noget for børnene øh, ved simpelthen at lade familierne beholde flere af deres egne penge, sådan at de kunne passe børnene i hjemmet. Der har været masser af indlæg og øh, sådan noget posturing, sådan noget signalpolitik fra Socialdemokratiet og specielt Mette Frederiksen om, at hun er børnenes statsminister. Og allerede når en politiker siger, at hun er børnenes et eller andet, eller en eller anden befolkningsgruppes et eller andet statsminister, så bør det med det samme løbe indkoldt ned ad ryggen. Det betyder typisk det modsatte af, hvad de siger. Men hun brugte jo meget af sin nytårstale, som jeg også har gennemgået her på kanalen. Jeg linker ned i beskrivelsen. Hun brugte meget af sin taletid i nytårstalen på at tale om børnene. Altså om, hvordan hun vil gøre det godt for landets børn. Og når man så kommer ned i materien, så viser det sig så, at hun rigtig gerne vil have staten involveret rigtig meget mere i familiernes liv. Altså hun vil gerne have lavet flere tvangsfjernelser og flere tvangsindgreb i forhold til forskellige familier rundt omkring i landet. Og det er der også i et eller andet omfang brug for, i nogle meget, meget grælde tilfælde. Men i rigtig mange tilfælde, der er det altså bedst at lade børn og forældre være sammen. Det skal virkelig være slemt, før at staten er et alternativ, der er bedre end morfar. og Men altså, det er ikke det indtryk, man får, når man øh, lytter til Mette Frederiksen. Hun vil rigtig gerne have fingrene i folks børn. Og det viser den her video også. Men lad os, lad os køre den, og så kommenterer jeg på den sådan lidt løbende, når det viser sig, hvordan Mette Frederiksen egentlig tænker om borgerne, borgernes penge og borgernes børn. Jeg vil gerne tale om det gode børneliv. Det ved jeg også er noget, som ligger statsministeren på sinde, og som jo også var en af de bærende argumenter for at tilføre, tilføre daginstitutionerne flere pædagoger. Indtil videre er det så blevet til en ekstra pædagog for hvert 185. barn ifølge Kraka, men der kommer jo forhåbentlig flere til øh, over tid. Og Jeg er sådan set enig med regeringen i, at det er afgørende for det gode børneliv, at der er velfungerende daginstitutioner, hvor de voksne har tid og overskud til at være nærværende med børnene. Men vi har en ævlig tendens til politisk, når vi taler det gode børneliv, at vi glemmer det, der betyder allermest. Nemlig, at der er tid til leg, nærvær, omsorg og hygge med de mennesker, der betyder allermest og det er trods alt mor og far. For selvom langt de fleste familier har brug for passning af de små, så allerede nu her, så kan man fornemme, at øh, der er en forskel på, hvordan Alex Vandopslark, der sådan i øh, store træk er klassisk liberal, og så i, hvordan Mette Frederiksen sandsynligvis ser på, øh, hvad der er godt for børn og familier. Fordi man kan nemlig ret hurtigt lure, hvis man har fulgt med Frederiksen lidt i nytårstalen og i de der ting, at hun har kun løsninger, sådan noget med at have familierne til at have mere bestemmelse i børnenes liv, det, det har hun aldrig rigtig nævnt, eller den nævner hun ikke, og det ser man også i resten af videoen. Det har jeg sådan set også selv, ellers ville jeg ikke kunne, kunne stå her i, i dag, så er det jo kærligheden i familien, der er det, der giver os fast grund under fødderne kvalitetstid med mor og far, og det kan ikke erstattes af, af offentlig omsorg, så at sige. Og der er jo Danmark det land i verden, der uden sammenligning anbringer børn længst tid i en øh, i institution, og et af de lande, hvor mor og far arbejder mest på fuldtid i øvrigt, og er væk fra, fra, fra børnene. Og der, det er jo lidt børnene, der betaler prisen for, for den måde, vi har indrettet samfundet på. Og der er jeg egentlig bare høre, om statsministeren egentlig er enig i, at hvis man ønsker at fremme det gode børneliv, så skal man også have blik for familien. Man skal også have blik for at skabe mere tid med mor og far, og ikke kun mere tid med, med pædagogerne. Og vil det egentlig være for meget at forlange, at når vi politisk snakker om det gode børneliv, så kigger vi på initiativer, der sikrer familierne mere frihed til i korte perioder, eller i længere periode for den sags skyld, at arbejde lidt mindre for at bruge mere tid sammen med børnene i de første leveår. Jeg har en række konkrete forslag til det, men jeg vil egentlig høre, om, om, om der er en principiel enighed i at når man frem det gode børneliv, så handler det ikke kun om flere offentlige ansatte. Det handler også om, at man kan få mere tid med mor og far. Det er trods alt det, der betyder noget i sidste Så det, Alex Vandopslag, han gør her til at starte med, er egentlig retorisk ret smart. Han sætter jo en præmis op, som man næsten ikke kan være uenig i. Altså, hvis man med det samme afviser, at det gode børneliv har noget at gøre med, at man er sammen med sin familie, og at man har tid sammen med mor og far, og det er dem, der er de primære omsorgspersoner, så altså mister man jo helt jordforbindelsen. Så man kan ikke med det samme bare afvise Alex Vandopslags præmis. Så det kan det Frederiksen altså ikke slippe af sted med at bare sådan helt offhand sige, nej, det har ikke noget at gøre med familierne, det har kun noget at gøre med systemet. Men alligevel så bevæger hun sig i den retning, og det kan man se på, hvordan hun svarer nu. Jo, altså jeg, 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 den, jeg er da ikke overhovedet fremme over for den diskussion, at det gode børneliv er selvfølgelig ikke er noget, vi tilrettelægger øh, som en del af velfærdssamfundet i Danmark. Det er en del af det. Jeg er jo en af dem, der er glad for, at både mænd og kvinder i Danmark går på arbejde. Det er en af grundene til, at vi er et rigt land, og vi har ret stor ligestilling mellem køn, og det betyder selvfølgelig, at der så skal være gode daginstitutioner til børnene, fordi. Og allerede nu her, der gør hun det til egentlig til en ligestillingsdebat. Hun er altså glad for, at både mænd og kvinder er på arbejdsmarkedet, fordi det har noget med ligestilling at gøre, mener hun. Så allerede nu bevæger hun sig væk fra fokusområdet, altså om børnene har det godt. Og hun bevæger sig ind på sådan en kønspolitisk slagmark, hvor det er ligestillingen, der har noget at sige. Det er altså, at kvinderne arbejder, det er egentlig nok vigtigere end at børnene har det har det så godt, som de nu kan have. Så allerede her, der forskyder hun diskussionen en lille smule og bevæger sig over i sådan noget ja, nærmest nyklassisk venstrefløjs ideologi, hvor at ligestilling øh, er noget af det allervigtigste. Vi er ikke samtidig som i andre lande, så vi har øh, en masse øh, til at passe dem. Jamen, jeg vil altid gerne være med til at diskutere en bedre balance mellem arbejde og familie, jeg kender jo godt problemstillingen også fra mit eget liv. Men jeg håber, vi kan gøre det på den præmis, at det ikke er andre, der skal betale for, at der er nogen, der træffer det valg, som spørgeren måske gerne vil have, de træffer. Og nu begynder hun rigtig at afsløre sig selv, så udover at hun gerne vil gøre det til sådan en lidt kønspolitisk debat, så viser hun, at. Øh hun nok ikke rigtig forstår forskellen på dit og mit. Fordi det med, at andre skal betale for, at en kvinde for eksempel går hjemme og passer sine egne børn, det er da også rigtigt nok. Det er da sådan umiddelbart god fornuft i, at selvfølgelig skal øh, familierne selv finansiere deres, øh, deres børneliv, deres øh, pasning af deres børn. Limmerne. Men det er jo ikke det, statsministeren mener. Og det bliver ret tydeligt afsløret lidt senere i videoen. Men øh, bare bid mærke i, at øh, hun allerede nu prøver at frame det, altså prøver at få det til at lyde, som om at det at gå hjemme og passe egne børn for egne penge, det kommer vi til. Det er noget, som andre betaler. Det er sådan en, øh, en omvendt land øh, logik, som rigtig mange politikere, specielt i de store magtpartier, og specielt i Socialdemokratiet og til venstre for dem det er noget, de køber ind på. Det er altså, hvis man ikke giver andre mennesker sin penge i skat, så tager man faktisk penge fra dem, hvilket jo er fuldstændig stupidt, tåbeligt og ondskabsfuldt. Men øh, hun fortsætter og udbygger sin pointe nu. Er det andet Nej, det, det handler et eller andet sted om at give familierne øde frihed og flere rettigheder, velfærdsrettigheder næsten. Man kan jo dels kigge på, at sikre bedre muligheder for at udnytte sin ægtefælles fradrag som det ene. Man kunne sikre, at pengene følger bare... Ja, og her føler Mette Frederiksen sig meget smart. Åh oh, ja, det var fordi, at man vil udnytte den ene ægtefælles fradrag. ha! Ah, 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 ah. ja, din onde liberalist. Nu viser du altså, at det er fordi, du vil tage pengene fra andre. Så hun tror nu, at hun er smart, og hun har bevist en eller anden... Fed pointe ved, at øh, Alex Vandopslag, der er klassisk liberal, han siger, at øh, familien skal kunne bruge den anden øh, ægtefælles fradrag. Det vil sige, at øh, hvis mor ikke arbejder, så bruger hun jo ikke sit eget fradrag. Øhm, så det vil være rimeligt, hvis far han kunne bruge det fradrag, så familien samlet set kunne betale mindre i skat til alle mulige andre og bruge øh, pengene på dem selv og på omsorg til barnet ved, at de selv giver omsorg til barnet. Og det sidder øh, Mette Frederiksen her og smørker og virker rigtig selvtilfreds over, at uha, nu fangede hun ham. Og det er simpelthen er ja, for at bruge en, øh, en øh, klassisk... Øh, øh, dansk talemåde i politik, det er til at brække sig over og se på hendes glæde ansigt, fordi hun tror, at hun har fanget Alex Vandopslag i en eller anden ondskabsfuldhed, hvor han vil tage penge fra andre mennesker. Det vil Alex Vandopslag ikke, i hvert fald ikke i det her tilfælde. Det vil han i andre tilfælde, men lad os nu rose ham, hvor han skal roses. Men altså, hun tror nu, at hun har fanget ham i, at han vil bruge løse andre menneskers penge, fordi han vil Lad familien beholde egne penge. Og jeg har lidt lyst til at hisse mig op og få en hjerneblødning, når jeg ser på hendes ansigt nu. Så lad os hellere køre videre. Og så får vi forhåbentlig et mere afdæmpet og mindre ophissende ansigtsudtryk fra den kære socialdemokratiske statsminister. Amen. Så det tilskud, der har til daginstitutionen, det kan du egentlig også få, hvis du passer dit barn derhjemme, vel at mærke, hvis ikke du er, er offentlig forsørget. Det skal ikke bare være et tilskud til at have børn, men ikke have, have, have arbejde. Altså, det er jo to måder, hvorpå man kan give familien mere frihed, og dem, der så har lyst til det, de kan bruge mere tid sammen med deres børn i en periode. Og det er noget, der sikrer et bedre børneliv. Er det, er det noget, som, som regeringen kunne være med til, villig til at kigge på, eller handler det kun om, at det kun er systemet, der kan levere den øde type, type velfærd? Statsminister, værsgo. Jeg havde jo luret nok vores spørgsmål bare hen af, ikke? Ikke noget trick. Jo, det, var det. det er det jo lidt, ikke? Fordi det lyder jo altid sådan, ah, men så kunne man lige, og... Det var egentlig derfor, jeg startede med at sige, så længe andre ikke skal betale for det. For... Andre betaler ikke for noget som helst, ved at en familie beholder flere af deres egne penge, som de selv har tjent ved at gå på et ærligt arbejde. Jeg forstår simpelthen ikke, at hun ikke bliver budet ned i folketingssalen, eller at der bliver kastet røgne tomater efter hende, eller et eller andet, fordi det hun siger lige nu, det er, at 2 plus 2, det er lige med 510. Altså, det er en logisk fuldstændig fejlslutning at sige, som hun siger igen nu, og med sit dumme ansigtsudtryk før, at nogen betaler for, at familierne beholder flere af deres egne penge, så enten mor eller far, det er typisk mor, fordi ja, det er moren, kvinder i gennemsnit har en større vilje og lyst til at gå hjem sammen med barnet, og mænd har i gennemsnit en større vilje til at arbejde hårdt på arbejdsmarkedet, derfor er det bedre i gennemsnit, at manden går på arbejde, og kvinden er hjemme, hvis det er det, de har lyst til, fordi manden typisk vil tjene mere, og kvinden typisk interesserer sig mere for børnepasning. Så altså, og Lad familien indrette sig på den måde, det er noget, som Mette Frederiksen absolut ikke kan lide. Og hun mener altså, at man tager penge fra, fra andre mennesker ved at indrette sig sådan, og ved at lade familien kunne finansiere det her selv. Og det gør mig ærligt talt, øh, ja, jeg burde få pulsen lidt ned, fordi øh, man ser jo de her ting i nyhederne hele tiden, så jeg burde jo efterhånden være vant til det. Men det er jeg åbenbart ikke. Lad os se videre af tåbelighederne. Fordi hvis man træffer det valg og siger, at jeg står af, det såkaldte race eller hvad man nu vil sige. Og, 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 og gå hjem, Den beslutning har man jo altid kunne træffe, men det synes jeg så, man skal betale selv. Jeg er jo også imod, at en del. Betale selv? Jamen de betaler det helt fint selv. Og man tager ikke penge fra folk, fordi man ikke betaler skat. Kvinder med ikke vestlig baggrund er kommet til Danmark og ikke er en del af arbejdsmarkedet, fordi de heller vil være hjemme sammen med deres børn, eller fordi deres mand ikke synes, de skal gå på arbejde. Det, det jeg er både imod det ligestillingsmæssige og integrationsmæssige, men jeg vil heller ikke finansiere det. Så, så jeg, jeg, vil gerne være med til at diskutere en, en ordentlig balance, men, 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 vores udgangspunkt vil være, at det, det, er så noget, man skal kunne finansiere selv. Ja, Alex, hvad er for det sidste spørgsmål? Skal... Jo, jo, men, men undskyld, det er jo bare snak. Fordi regeringspolitik er at give tilskud til de indvandrerfamilier, der ikke er på arbejde, men har børn. Så der er man jo givet direkte tilskud til at gå hjem med børnene. Min politik er, at man skal slippe for at betale mindre i skat. Det vil betyde, at der er nogen, der arbejder mere og bevares, men det vil også betyde, at der er nogen, der bruger mere tid sammen med deres børn. De vil bruge den øde frihed. Og en af grundene til, at der er familier, der ikke føler, at de har nok tid sammen med børnene, det er, at de skal lidt firkantet sagt løbe solen sort for det høje skattetryk. Og det er egentlig bare der, hvor jeg, når jeg ved, at det oprigtigt ligger statsministeren på sinde at sikre et bedre børneliv, spørger åbent og ærligt til, vil det ikke være. Hvis man skal være lidt ond og motiv, analyserer Mette Frederiksen, altså statsministeren. Og hvis man skal tage Anders øh, Alex Vandopslag på ordet om, at det oprigtigt ligger statsministeren på sinde at skabe det gode børneliv, så bliver jeg ærligt talt lidt i tvivl en gang imellem. Æh, fordi ja, hun siger en masse ting om børn, men er det virkelig børnene, hun tænker på? Det, det virker ærligt talt som om, det er systemet, det er staten, det er kommunerne, det er magthaverne det er kommunedamer med pagehår og statementbriller. Det er mere dem, hun tænker på, end det er børnene. Så jeg synes, at Alex Vandopslager her, han giver hende mere credit, end hun nok fortjener ved at sige, at hun oprigtigt bekymrer sig om børnene. Det er jeg nærmest ikke sikker på. Fornuftigt, at man ser på nogle reformer, der giver mere fleksibilitet. Og ja, det handler blandt andet om skat. Det handler også om, at pengene kan følge barnet, så man kan få mere kvalitetstid med mor og far. For det er da det, der giver et godt børneliv og ikke kun flere pædagoger. Og så er vi da helt med på, at vi skal indrette systemet på en måde sådan, at det ikke bare bliver et tilskud til at gå hjem som indvandrerkvinder og være arbejdsløs. Det er jo den politik og regering fører, og den er jeg uenig i. Og det her har Alex Vandopslag ret i. Altså der er forskel på at give et direkte tilskud. Det vil sige, at man får sat penge ind på sin bankkonto, der kommer et eller andet andet sted fra. Det er et tilskud. Og det skal man være imod som liberal, som klassisk liberal og, og som anarkokapitalist, selvfølgelig. Men der er forskel på de to situationer, hvor man tager penge og giver dem til nogen, og hvor man, man lader folk beholde deres egne penge. Men den meget vigtige øh, differenciering kan Mette Frederiksen og folk som hende ikke forstå. Og så tænker man, hvorfor kan de ikke forstå det? Altså, det er jo egentlig nemt at forstå, men grunden til, at de ikke forstår det, tror jeg, det er jo netop, at hvis man begynder at forstå den slags, så kan man ikke udbygge staten på samme måde, som man har lyst til. Altså hvis man er en magthaver, en systemperson, en person, der egentlig vil have magt over andre og have andres penge, så er der en rigtig god ræson i ikke at forstå den her forskel. Så putter man det hele over i bunken af, at vi vil ikke finansiere det, som om at det er finansieret og Lad folk beholde, hvad de selv har tjent. Og det er jo fuldstændig gakket. Nå, men videoen her er slut. Men hvis vi ser på, hvordan staten egentlig øh, behandler øh, børnene, hvordan kommunerne, øh, altså øh, System Danmark, behandler de børn, der kommer i institutioner, så har der jo været ganske mange forskellige sager øh, her for nylig, hvor det er blevet afsløret, at børn i vuggestuer for eksempel, de bliver behandlet, temmelig tåbeligt og på en måde, som ingen gode forældre ville kunne finde på at behandle deres børn. Altså, der har været den her sag med en pædagog, der sådan direkte afviser og, øh, og skælder et lille barn ud, der gerne vil have omsorg. Og der har også været en del eksempler på, øh, også i, i forhold til, til de her sager, at børnene simpelthen bare bliver ignoreret og får lov til at gå rundt for sig selv i daginstitutioner hvor man absolut ikke giver dem den omsorg som Mette Frederiksen hele tiden på sin dybt forlorende måde siger at børnene burde have, men det får de altså ikke, og det kan børn heller ikke få hos folk der i virkeligheden ikke er i en meget nær relation til børnene og en vuggestue eller børnehavepædagog lige meget hvor gode og velmenende mennesker de er, og det er de garanteret langt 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 de fleste så er de altså ikke børnets, øh, barnets omsorgspersoner. De elsker det syvende og sidst ikke det barn. Det er et job, de får penge for. Og når man har et job på den måde, så kan man altså ikke give et barn den samme omsorg og den samme kærlighed, som øh, mor og far kan. Og hvis man scroller sådan en artikel her igennem, ja, så er det sådan en lang tur, det fores i, at børn bliver behandlet dårligt. Og det har der været rigtig mange eksempler på. Og det bliver der sandsynligvis ikke rettet op på øh, nogensinde, fordi man jo ikke kan indrette institutioner, som man kan indrette en familie. Men der har faktisk været øh, forslag fremme om at også øh, give, give familierne mere frihed til at passe egne børn, nemlig nye borgerlige. De vil øh, give en skatterabat for at passe egne børn. Og det bliver også skudt ned, selvfølgelig af Socialdemokratiet, hvor Jens Jol, der også er principmand og holder sig til linjen i Socialdemokratiet, hvad der til synligheden er linjen, så siger han, at han hellere vil bruge pengene på flere pædagoger, og han har et principielt forbehold over for forslaget, fordi igen, det vil også være et problem for ligestillingen. Altså, han siger så her, at øh, han tror, at det meget tit er kvinden, der ender med at gå hjem. Ja, det er det da. Fordi kvinder i gennemsnit har mere lyst til at passe børn end mænd har. Så familiens helt frie, utvungne valg, uden nogen svinger Socialdemokratiets pisk over dem, det betyder altså, at mange familier vil indrette sig som øh, sådan klassiske kønsroller. Far går på arbejde, mor er meget mere derhjemme. Og det er noget, som familien selv vælger, som familien har det godt med, som børnene har det godt med, men det er ikke godt nok for Socialdemokratiet, hverken for Mette F. eller for Jens Jol her, fordi så vælger de på en måde, som politikerne i deres kønspolitiske kamp ikke bryder sig om. Og det skal folk sgu ikke have lov til. De skal bare markere ret, som de gode skakbrikker, som de gode bønder i et spil skak. Og så skal de indordne sig efter socialdemokratiets ideologi, på trods af, at familierne i mange tilfælde hellere vil indrette sig på en anden måde, men det er ikke godt nok. Så det viser rigtig meget, hvad man har med at gøre her. Altså, hvis man tror, at magthaver og specielt øh, øh, i socialdemokratiet, som er det store danske magthaverparti, som er blevet et meget systemtro, systemvenligt, systemfremmende parti, hvis man tror, at deres løsninger de er gode, og de er gode for børnene, altså skal man øh, til et eller andet mentalt check-up, fordi det er altså ikke øh, sådan, verden hænger sammen. Socialdemokratiet vil have deres egen politik, de vil bruge børnene til at fremme deres egen falske ligestillingsideologi, hvor de vil have køndene til at vælge på den måde, som de gerne vil have og de bruger egentlig bare børnene, ligesom de bruger deres forældre i øvrigt, netop som bønder i et spil skak, hvor de sidder som samfundsingeniører og rykker rundt på skakbrikkerne. Det er hestligt at være vidne til, og det øh, har givet mig en 10 jernblødninger at se den her video, og egentlig sådan rigtig få sat ord på, hvordan de her mennesker tænker. Og det er meget deprimerende, at det er dem i store træk, der sætter rammerne for, hvordan vi lever vores liv, og hvordan vi får passet vores børn, og hvordan vi giver vores børn omsorg. Det var dagens video. Hvis du øh, vil støtte min kanal, så er der nogle muligheder for det nede i beskrivelsen til videoen, og så er der nok bare tilbage at sige tak fordi du så med, og vi ses i næste video.